nu. Du er bedre end den der. For nu tak det igennem. Kom nu. Kom. Ja! Ja! For fanden, mand. Skide godt! I vinder den her. Godt arbejde, drenge! Ja, får du noget at lave som afdelingsnyt big shot? Der er travlt. Jeg skal på en forretningsrejse her næste uge. Japan, Filippinerne, Korea. Vi skal besøge fra forskellige malerier derude, så det bliver spændende. Wow. Ja, jamen, det er jo også det, du vil, er det ikke, Michael? Altså, det er hårdt arbejde, der skal til. Ja. Jeg forberedte mig på, at jeg skulle se så meget til familien i den kommende tid, så det har lidt sin pris. Jamen, du må jo ligesom vide, hvad du gik ind til, da Lars tilbød dig den der forfremmelse. Og han regnede jo ligesom med, at du kunne klare presset. Det var rimelig vildt, han allerede forfremmet dig efter 4 måneder i afdelingen. Den havde jeg sgu ikke set komme. Hvad? Jeg siger det. Jeg havde bare ikke set komme, at du skulle blive forfremmet. Nej, det var måske lidt overraskende. Så hvad skal der og Lars så tale om til det der møde på mandag? Bare lidt omkring status i afdelingen, skulle jeg mene. Okay. Direktør for afdelingen i 2 uger, nu har man allerede hemmelige møder med chefen. Han skulle virkelig tage det til sig. Det er ikke fordi, vi har hemmelige møder. Det bliver bare et uformelt snak omkring mål for den kommende tid. Ja. Ikke? Det bliver spændende at se, hvad han har tænkt sig, synes jeg. For fuck, man, så du det? Drenge, spank dem. Det der, det er simpelthen ikke i orden. Spil nu og have det sjovt! Nej! Mener du det her, Lars? Det er jo derfor, jeg forfremmer dig, Michael. Jeg har brug for, at der bliver ryddet op i din afdeling. Kan jeg ikke, er det ikke en mulighed for, at jeg kan hjælpe med at rette op på det her, eller hvad? Salget er nede på 41%. Peter, jeg har været vinder siden handelsskolen, og nu står jeg til at fyre ham. Jeg håber ikke, det var en fejltagelse, at jeg forfremmer dig, Michael. Ja. Hey du, Hej Peter. Kan du lige komme herind? til de kontorer, eller? Ja. Jo da. Hvad er det, vi ses lige om lidt? Hvad så? Hej Peter. Gå ned ad venstre. Kan du, hvis du lige vil tage plads? Jo da. Michael. Hvad så? Jeg, Hvad? Jeg har kigget på dine tal for de sidste par måneder. Og jeg bliver desværre nødt til at afskede dig. Du har ikke levet op til de forventninger, der har været til dig de sidste 6 måneder. Michael, hvad fanden har du godt i? Peter, jeg er ked af det her, men vi er nødt til at gøre det her. Du skal selvfølgelig nok få din 3 måneders løn, og jeg skal gøre alt, hvad jeg kan. Nej, jeg stop med det der pis, Michael. Hvordan fanden kan du gøre det her? På baggrund af de resultater, Peter. Jeg er ked af det, mentale lyver ikke. Du har simpelthen ikke præsteret godt nok. Lars han advaret også omkring det her. Michael, du kan sgu da ikke bare fyre mig. Var det, hvad dig og Lars lige mødtes om? Eller hvad? Ja.
Og Lars er fuldstændig enig i min beslutning. Jeg bryder mig ikke om at gøre det. Du skal sgu da bakke mig op for helvede. Hjælp mig! Du ved, jeg kan vinde det her. Du ved, jeg kan vinde det her. Jeg får dig ind i det her firma, og nu prøver du kraften på at smide mig ud af det. Hvad fanden er der i vejen med dig, mand? Det var Lars, der ansatte mig. Det var ikke dig, Peter. Hvis det ikke var for mig, så arbejdede du slet ikke her. Det var sgu da mig, der anbefalede dig til Lars, eller hvad? Ja, det gjorde du. Tak. Og nu har han givet mig ansvaret for den her afdeling. Dit arbejde har ikke været tilfredsstillende de sidste 6 måneder. Jeg kan sgu da ikke se igennem fingrene med, fordi du er min ven. Kan du forstå det? Er jeg din ven? Ja, for helvede. Hvordan fanden kan du kalde mig for din ven, når du sidder der i gang med at fucking fyre mig? Hvad? Du kan ret fedt efter! Havde du ikke rodet rundt i dit arbejde de sidste 6 måneder, så havde jeg ikke behøvet at gøre det her! Nu er du mægtig og skide succesfuld, så vil lige tage det der ud i ansigtet på mig. Det er det, du vil. Hvordan du er syg i hovedet, du er, Michael. Syg! Drop det der misundelsespis! Jeg hader at gøre det her. Det skal du vide. Men sandheden er, at du simpelthen ikke har været god nok. Hvordan fanden kan du holde dig selv ud lige nu? Nej, men ved du hvad, så vil jeg også hellere tabe mig og fortælle konen og knækken den nyhed.